Hvad så alle sammen? Velkommen til den sidste video, hvor vi viser vores fyrværkeri frem. I dag vil vi vise alt vores fyrværkeri på en gang. Så lad os komme i gang. Okay, så vi starter med 3 thundershots. Vi har skudt 2 af. Og i en thundershot, der er 6,8 gram. Og de kan nemt anbefales. Så har vi en ildsøjle fontæne. Vi har 30 mm. Vi har købt en pakke 30 mm, men vi har allerede skudt 2 af. Og der er 18,3 gram krudt i. Så har vi købt 2 pakker 50 mm thundershot, hvor vi har skudt en af. Og det er virkelig bare sindssygt. I sådan en der er 36 gram krudt. Så ja. Så har vi stadigvæk 2 Kina Crackers, 1 meter fra Hjemmefix, med 33 gram krudt i hver. Så kommer vi til en Yotaro heksehylespakke med 200 heksehyl i fra Harald Nyborg. Ja, vi har selvfølgelig lavet dem om til kanonslag. Og så har vi vundet en pakke Crackling Crackers. Og ja, vi har allerede skudt nogle af, og de er virkelig sindssyge. Så har vi en jernhatten fra Harald Nyborg. Det er en fontæne og romerlys sting med 400 skud og 300 gram krudt i. Ja. Så kommer vi til bomberørene. Vi har et bomberør fra Hjemmefix. Vi har et bomberør fra Cobra sortimentet. Vi har et romerlys, stjernehyl. Og vi har 2 Fatamorgana bomberør. Og så har vi købt 2 pakker bomberør fra Royal Fireworks. Så går vi videre til Gret Kryexo sortimentet fra Harald Nyborg. Der skulle være 3 møllerfontæner, men vi har allerede skudt en af. Som I nok også kan se i en tidligere video. Så har jeg skudt en batteri af. Ja, der skulle være 2 batterier. Og vi har skudt den ene af. Den ligger også på en anden video. Men vi har i hvert fald reserver tilbage. Så har vi Brunello batteriet. 7-skuds. Og vi har 9-skuds batteriet. Og tilbage Chapless raketterne. Der har vi kun 5 tilbage. Og Kong raketterne, der har vi også kun 5 tilbage. Så springer vi videre til Stevens Klint raketterne, og vi har allerede skudt en del af, og de kan virkelig anbefales. Ja. Okay, så fra Cobra sortimentet, der har vi et 10-skuds batteri. Ja, med skal jeg se, cirka 200 gram krudt, 182,90. Og vi har allerede skudt et andet Cobra batteri af. Det ligger på en tidligere video. Så har vi 2 Falcon batterier. 30 skud til ingen penge. Og cirka 200 gram krudt. Så kommer vi til Draco batteri. 48 skud. Ja. Fra Hjemmefix. Også det andet, det er også fra Hjemmefix. Med 384 gram krudt. Og her nederst kommer vi til et kl. 12 batteri. Et kl. 12 batteri. Maverick fra også fra Hjemmefix. Med et kæmpe kaliber. Og cirka 1000 gram krudt i. Så kommer vi til endnu et kl. 12 batteri. 25 skud. Fantastisk batteri. 100 kroner. 258,5 gram krudt. Kan virkelig anbefales. Så kommer vi til et metallic batteri. 61 skud. Også til 100. Så ja. Med 316,6 gram krudt.
så har vi et Meteor-batteri, 25 skud, og 200 gram krudt. Så har vi 2 dybede batterier, en for en 50'er, og 2 for 100, med 147 gram krudt. Og det er et viftebatteri, og ja, det ser virkelig godt ud på video. Så kommer vi til 2 højtrykbatterier. Også det er en 100 for de to. Og der er 104,3 gram krudt og 16 mm rør. Og her i dybet batteriet, der er, vi vender lige langt, der er også 13 mm rør. Ja, det er 13 mm rør. Så har vi været i BBS-eksperten, bombebrian, og købt et kampagnebatteri, 110 skud, og det koster kun 300, og der er 850 gram krudt i, og det er virkelig en, der er gas på. Det kommer vi til det største kl. 12 batteri, vi har. Det er et compound batteri med 97 skud. Ja, og kaliberne, de er virkelig pænt store. Ja, 3 batterier i en batteri. Ja, det koster omkring 700 kroner, og der er cirka 1,3 kilo krudt i det her batteri. Okay, så kommer vi lidt til lidt flere raketter, og vi har stadig 3 Cobra raketter, en Cobra 5 og 2 Cobra 4, og der er 20 gram krudt i hver. Så kommer vi til jeg skulle lige til at sige kredsløb, en kuglelyn raket, sortiment 8 styk for 160 kroner. Ja, det er vist rimelig godt. Og det er, nu skal jeg se, der er 48,7 gram krudt i. Så kommer vi til kredsløbraket fra sidste år. Og der er 70,9 gram krudt. Så kommer vi til 2 ozonraketter. Og den er næsten max loaded. Eller den er max loaded 75 gram krudt. Så til 30 kroner, så det kan nemt anbefales. Og til sidst, så er kl. 12 batteriet. Kl. 12 raketten. Supernova 5-tommers kugleraket. Og det var ozon ved 4-tommer. 5-tom kugleraket. Virkelig flot. Vi havde den også sidste år. Og den er også max loaded. 75 gram krudt. Og til sidst kommer vi til et jeg kan ikke lige huske, hvad sortimentet hedder, men i hvert fald en masse raketter. Noget stjernehalløj. Og til sidst, der har vi har en pakke Doom Boom kanonslag, og vi har 2 pakker FB3 Mini. Det var sådan set alt vores fyrværkeri fra 2016 til 2017. Der skal nok komme en test ud af det meste af fyrværkeriet. Og ja, jeg håber I nød det. Giv det et like og skriv et comment. Vi ses. Hej.